Så hvem bliver typisk vred i trafikken? Undersøgelser viser, at mænd scorer lidt højere i forhold til trafikvrede end kvinder. Vi ved også, at yngre bilister har lidt kortere lunte end mere erfarne og ældre bilister. Så ved vi også, at ens generelle stressniveau har stor betydning. Vi ved fra undersøgelser, at mennesker, der scorer højt på arbejdsrelateret stress for eksempel, også får kort lunte i trafikken. Når man bliver stresset og vred, så får man ofte tunnelsyn. Man tager for hurtige konklusioner, man mister overblikket, og man mister evnen til at sætte sig ind i de andre trafikanter. Når man får tunnelsyn og mister overblikket, så kan det gå ud over trafiksikkerheden.